Alex, velkommen tilbage til vores Let's Play-verden. For en gang skyld er der sket lidt herinde siden sidst. I kan huske sidste gang, der lavede jeg en lille prototype på en sugarcane farm derovre. Den har jeg nu flyttet herover, og så har jeg lavet den på alle fire sider, så de peger ind mod hinanden. Som I kan se her, så har vi den prototype, jeg lavede her, den har jeg bygget her. Med hver deres lille redstone circuit her. Så når det her sugarcane det vokser højt nok op, så bliver det skubbet derned, og så falder det ned i vandet her. Og så bliver det så samlet op af en hopper, der er hernede. Og det kan vi så gå ned og kigge på bagefter, hvor det så ender henne. Men jeg skal have lavet den her noget højere. Jeg skal have lavet flere etager. Jeg bygger den her på en stream. Og så skal jeg have lavet noget her rundt langs siderne og nedenunder. Fordi nogle gange, så når de her de aktiverer, så skyder den, de der sugarcane sådan helt over, så de ligger her uden for farmen. Og så finder jeg dem herude på jorden og sådan noget. Og det dur selvfølgelig ikke. Det er også derfor, den her den er her i midten. Fordi når de så bliver skudt over, så rammer de den der. Og så falder de ned i vandet og bliver samlet op. Og hernede under, der har jeg så en meget lille simpel setup. Hvor hopperen den er deroppe. Og så bliver det bare kørt ned igennem de her hoppers. Og så ender de herinde. Så nu står sugarcane automatisk og vokser og bliver høstet. Så jeg har fjernet min lille sugarcane farm, jeg havde en ring rundt om derovre, der har jeg så plantet gulerødder i stedet for, fordi vi skal nok kigge på den her trappe her lige om lidt, fordi min farme, de er gået i stå, de er gået i stykker, jeg ved ikke, hvad der er sket. For det første, så er min zombie pigman, der var herinde, han er forsvundet. Og for det andet, så den her farm her, den har ikke lavet nogen villagers i lang tid, og de her to, de opfører sig meget underligt, de render bare frem og tilbage her. Det er mig, der har plantet de her gulerødder, jeg først så tog jeg dem her op rundt, for at se, om jeg kunne tvinge ham farmeren her til at gå rundt og plante. Men de løber bare rundt her frem og tilbage langs den her kant. Og jeg tror, de forsøger at komme over til den village, vi har herovre. Jeg tror nemlig, at den village, der er der, og den village, der er derovre, jeg tror, de er for tæt på hinanden. Fordi den her, den kan heller ikke generere noget jern i et stykke tid. Nej, se, ingen jern. Jeg har tømt den, og nu der er gået flere dage, hvor den ikke har lavet noget jern. Så jeg tror, jeg skal fjerne en af dem, og jeg tror, den nemmeste at flytte, det er nok den der. Men jeg tror, jeg vil flytte ned på den ø, der er dernede. Så, ja. Her i midten, hvis vi lige tager F3 frem, så kan I se, at vi er på det her, der hedder Mushroom Island. Og jeg vil gerne lave en mobfarm. Og så vidste jeg, at her i den her sø, jeg havde her, der var nogle af felterne, der var ocean. Og så tænkte jeg, så kan jeg lave en mobfarm der i midten. Så i en stream her, der kravlede jeg sig herop, og så begyndte jeg at gå rundt, og så med F3 nede, så gik jeg for at finde ud af, hvorhen der var ocean, og hvorhen der var Mushroom Island Shore. Og alle de steder, hvor der var ocean, der har jeg så placeret blokke. Og som I kan se på det her underlige layout her, så har den en underlig facon. Prøv lige, jeg skal lige hente nogle blokke. Har jeg ikke nogle blokke herinde? Jo, jeg har nogle her. Sådan. Og så I kan prøve at se her, fasongen den er vildt underlig. Og det er ikke en fasong, jeg kan bruge til at lave en mobfarm. Så den idé har jeg blevet nødt til at skrotte. Men jeg har så fundet et andet sted at lave den i stedet for, som I måske har set her, mens jeg har løbet rundt. Se de to tumper der, de løber bare frem og tilbage der. Jeg ved ikke hvorfor. Men det her det er simpelthen fasongen for hvorhen der kan spawn monster, og hvorhen der er ocean i stedet for Mushroom Island. Og det er ikke en fasong, jeg kan bruge til at lave en mobfarm. Så det jeg gjorde i stedet for, det var at jeg gik ud udenfor. Hvis vi kigger herover på kortet, vi løber lige herover. Jeg skal også snart have repareret min armer, den er ved at gå i stykker. Hvis vi kigger herover på kortet, så kan I se, hvis vi lige tager den der væk og opdaterer den. Sådan, så kan I se at hernede, der har jeg simpelthen lavet en mobfarm, og den er derovre nu. Den går vi over og kigger på om et sekund. Men I kan se her på kortet, hvordan det her område ude i vandet, det er hvor det er ocean, og alt det der rundt om her, det er mushroom biome, så jeg kan ikke lave en farm herude, det vil i hvert fald blive en underlig facon. Så jeg gik i stedet for ud i vandet herovre bagved, og så målte jeg hvorhen der var mushroom island biome, og hvorhen der var ocean biome, og der kunne jeg så få en platform, som jeg så bare har markeret her på 17x20, hvilket er et underligt antal. Men det er fordi, hvis jeg gik længere den her vej, så vil nogle af dem, det vil være mushroom biome der. Og hvis jeg gik længere den her vej, så vil nogle af dem der være mushroom biome der. Hov, I måske hørte måske lige et mob falde ned og dø. Og I kan se her, hvad de dropper.
Så det er en meget speciel farm. Hvis vi lige kigger op, og så kan vi se her på entities. Jeg kigger op på den her, og der står der 4 entities. Det vil sige, at der er 4 monster oppe i den her farm her. Okay? Men det er en lidt speciel farm. Vi kan lige prøve at kravle op og kigge. Fordi der kan kun spawne én slags monster i den her farm. Kun én. Ingen andre monster kan spawne herop. Og det har jeg gjort på en lidt speciel måde. Mit design her, det er sådan det standard design, jeg bruger. Lad os lige se, vi skal være lidt forsigtige, når vi åbner her. Ja, I kan se her. Det er kun creepers, der kan spawne herop. Kan vi lige komme forbi her? Hallo? Nej. Det er ikke meningen, du skal eksplodere. Kan du ikke bare falde død om? Det vil jeg sætte pris på. Kom nu. Sådan. Godt. Og den måde, jeg har gjort det på, hvis vi lige sætter noget lys herinde. Det har lavet en helt almindelig farm, som jeg plejer. Der er en creeper mere der, og der kommer en mere derover. Og I kan se, det eneste, der spawner herinde, det er creepers. Og det er fordi, her ovenover, der har jeg trapdoors alle steder. Og det gør, at der fra gulvet op til loftet, i stedet for hvis der ikke var en trapdoor, så er der 2 blokke høj, og det vil sige 2 meter. En blok er 1x1 meter i Minecraft. Og her i det her felt her, der vil kunne spawne et skelet, og en heks, og en zombie, og et zombiebarn. Det skal faktisk bruge den samme plads som en zombie til at spawne på, selvom det nogle gange bliver et barn. Og de er alle sammen mere end 1,8 blokke høj. Men en creeper, den er mindre end alle de andre monster. Så hvis du sætter trapdoors i loftet, så er der kun 1,8 meter her. Og det vil sige, hvis man kigger på min karakter og ser, jeg kan kun lige være herinde. Jeg kan faktisk ikke engang hoppe. I kan høre, at jeg prøver at hoppe, der sker ingenting. Så der kan kun spawn creepers herinde. Og så har jeg så gjort det så vanligt med, at jeg har vand her, så de skal være ud over kanten og falde ned. Og så falder de ned på de hoppers, der er dernede. Og så får vi gunpowder. Og gunpowder, det skal vi jo bruge til, når vi engang får en elytra. De der elytra vinger. Man ser. Jeg kan aldrig huske, jeg glemte nogle fakler. Jeg prøver altid at lukke, og hvis der bliver helt mørkt, yes, så har jeg ikke glemt nogle fakler hen. Så skal vi sætte de her half-slabs her. Det er for at forhindre æderkopper i at spawn herop. Og æderkopper, de skal bruge en 3x3 område. Så længe du har de her half-slabs her, så kan æderkopperne ikke spawn herop. Vi skal lige sætte en der, og så kan vi gå ud og lukke. Og ovenpå her har jeg så bare sat fakler. Her havde min infinite water source, den har jeg bare lavet blive derop. Så det er, hvad jeg har lavet siden sidst. Jeg skal bygge den der højere, jeg skal tage den her ned, og så tror jeg, jeg vil flytte den over på den der ø. Men jeg tror, det første, jeg vil gøre, det er, at nu er der ingen steder her i nærheden, hvor der kan spawne venlige mobs, altså heste, køer, får, grise og høns og sådan noget. De kan kun spawne på græs i en ikke mushroom biome. Det vil sige, selvom det her det er lavet om til græs her, hvor jeg havde det her mycelium før, så kan der ikke spawne friendly mobs her. Men jeg tænker, hvis jeg nu falder ned, hvis jeg nu henter noget græs, og så jeg prøver at putte græs på alle de her blokke, der er deroppe, om der så måske ville spawne noget. Det kunne være en idé at prøve. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skal flytte den her, eller om jeg skal flytte den derover. Det kan være, jeg skulle prøve at starte med at flytte den her over på den anden side. Det ved jeg ikke. Det må jeg lige finde ud af. Men jeg tror faktisk, jeg vil prøve på at putte græs ovenover her, og så se, om der spawner noget i løbet af afsnittet her. Så det vil jeg lige gøre, når jeg har sovet, og så kommer jeg tilbage. Jeg ved ikke, om jeg fik det forklaret godt nok med hensyn til det der gunpowder. Hvorfor jeg skal bruge det, når jeg får mine lytre, de der vinger, der gør, man kan flyve. Det er fordi, at de har lavet det om, sådan, så man ikke længere skal ikke bruge sin punchbow for at flyve. Nu skal du bruge raketter. Og den måde, du laver raketter på, de nemmeste at lave, der bruger du papir fra en sugarcane farm og gunpowder til at lave de der raketter. Så det tænker jeg, at så laver vi simpelthen nogle farme, der laver de ting. Prøv at se, hvordan farven er helt anderledes her på græsset i forhold til på resten af øen, hvor det er sådan en rigtig flot grøn farve derovre. Så er det sådan en mere kedelig, lidt grå, faded grøn her, og det er fordi, det er ud over den her ocean biome. Så jeg vil fylde hele den her ø her med græs, og så se, om vi får nogle venlige mobs. Og det er den måde, jeg får græs på. Da jeg selv tør sætte op et område, hvor jeg har masser af græs, og så putter jeg jord ned, og så på den måde, så kan jeg så lave mere græs. Så ja, jeg fortsætter. Så har jeg fået puttet græs på det hele, hvis jeg kunne tale. Jeg tror, jeg prøver at starte med at tage den der ned. Den der lille village, der er lige der med ham manden, der står der. Og så se, om de der to, de begynder at opføre sig anderledes. Og så lad den stå et stykke tid.
uden at vi her har de her døre her. Den eneste anden dør, det er den, der er derovre, som jeg har sat ind. Og så se, om den der oven går i gang igen. Fordi jeg kunne godt tænke mig, at den der jernfarm, den gik i gang med at producere jern igen. Det ville være rigtig fedt. Hvordan skal vi få ham der ned? Jeg tror, vi skal nok have en vi skal nok have en vogn op til ham. Ja, det vil jeg lige se, om jeg kan få nogle tracks op. Jeg mener, jeg har nogle her. Yes, godt nok. Og så se, om jeg kan få ham der ud derfra. Og så se, om jeg kan få gang i jernfarmen igen. Det vil jeg lige gøre. Hov. Jeg tror, jeg ser noget. En ændring her. Jeg ser ham her, han er gået i gang igen. Han er gået i gang med at plante. Det er i hvert fald et fremskridt. Jeg har fået taget den der ned. Ham her, han stak selvfølgelig af. Jeg ved ikke, hvordan det lykkes for ham. Men nu vil jeg prøve at have ham væk fra det her område. Hvorfor? Vil du ikke? Hallo? Jamen altså, de nægter at samarbejde, de her gutter. Havde jeg ikke sådan en... sådan en her. Og så skal vi have sådan en. Nogle gange så virker det her, og nogle gange så virker det ikke. Så tager en furnace minecart. Og sætter på sporet her. Så flytter lige. Big nose. Nej, han bliver ved med at ved den her vej. Lad os se, hvis vi nu gør sådan her. Og så sætter den der på, og så laver en der. Og så vi giver den kul den der vej. Whoop. Flyt ham. Ja, efter ham. Okay. Ej, den virker en faktisk. Det er virkelig sjældent, de duer, de her furnace minecarts. Men det ser ud til at fungere. Så kan vi samle det her op. Så kan han få lov til at stå herop. Fordi jeg vil ikke destruere ham, eller hvad man skal sige. Jeg vil bare lige have, at han ikke er så tæt på den der jernfarm derovre. Så kan vi lige samle det her op. Sådan. Det her, det kan godt lige få lov til at stå. Nu genererer de nok ikke nogen børn derinde, det tror jeg ikke. Fordi de har ikke en village, de skal populere. De skal få flere mennesker til at være i. Så nu tror jeg bare, at han høster og gør videre, så videre. Lad os prøve at se herover. Det er ikke sikkert, at de har noget haft tid til at spawne en arn golem. Det kunne være dejligt, hvis de havde, så vi kan se den dur. Jo, ingenting endnu. Okay. Nå, men det er stadigvæk lidt fremskridt, at de er begyndt at høste, eller ham farmer derovre, han er begyndt at plante og høste igen. Nu er der gået lidt tid. Jeg har ikke set nogen dyr op på den der platform endnu. Men jeg tænker, at jeg skal have lukket den her inde. Og eftersom de her pistons, de kører frem og tilbage, så skal vi have blokke ved siden af dem, som ikke bliver flyttet af de der pistons. Og furnaces, de kan ikke blive flyttet af pistons, eller de her slime blocks. Så vi kan bruge furnaces, hvis vi så vender dem på en måde, så vi ikke ser den der grimme forside. Så kan det næsten være en pæn byggeblok her. Så kan vi lige prøve at se, hvis nu... Den skal ikke vende sådan der. Og det er bare cobblestone, så det er ikke så dyrt igen at benytte. Okay, og så vi gør det herover og søge. Her. Jeg lavede en hel stak. Jeg troede, det var rigeligt. Det kan da godt være, det ikke er det. Okay. Der. Og... Nej. Det er ved med det. Hvordan kan vi vende den? Vi skal nok sætte den sådan der. Og så sådan der. Okay. Og så kan vi gøre her henad. Og sådan der. Okay, lad os så prøve at se, hvis vi får nogle af de her kaktus, sugarcane tingeling, får nogle af dem til at vokse, så burde de ikke tage de der... Altså, nu kører den frem og tilbage, uden at den tager de der blokke med. Det kan være, at vi skal lave et eller andet op i hjørnet her, det ved jeg ikke helt. Når jeg nu laver nogle flere etager, så bliver jeg nødt til at få vandet til at løbe ned her i midten, ved siden af den her... Altså her, hvor der er vand i den her rende her, der skal så vandet, der skal løbe ned op fra og lande her, og så... skylde derind. Fordi så vil den næste etage af jord, hvor der skal være sugarcane på, det vil også få vand. Bare ved at være ved siden af det vand, der løber nedad. Lad os prøve at gå herover og se. Ej, det er nat. Lad os lige sove. Inden alle monsterne kommer frem. Jeg ved ikke, om der er nogle monster. Jeg håber, jeg har fået lyst op der, hvor der skal lyses op. Men jeg har fundet et par steder, hvor jeg troede, der var mushroom, og så var det ikke. Lad os prøve at se den her. Der er kommet jern. Det vil sige, at de har produceret en egen golem. Det vil sige, at de ser sig selv som en village igen.
Så det hjalp åbenbart at fjerne den der village, der hang op i luften. Hvis nu bygger den så igen på den anden side, kan det være, at det kommer til at fungere igen. Man må ikke have de der villages for tæt på hinanden. Lad os se herude. Alt det her, det står jo bare og tigger lige så stille. Den står stadigvæk på 19, og der er... der er 11 entities, der står op nu. Hold da op. I takt med at få lyst caves op her i nærheden og sådan noget, så vil den her blive mere og mere effektiv. Men nu er der en masse caves her nedenunder, over det hele her, og langt ud i vandet selvfølgelig, hvor der er hvor der er mørke huler og sådan noget, og så spawner monster der. Der kom en mere. 21. Yes, baby, det fungerer. Var det fedt. Lad os se, om der er kommet nogle venlige monster, eller hvad hedder det, nogle venlige mobs heroppe. Jeg kan ikke se det. Så vi kommer op på toppen af den her. Ej, jeg kan ikke se nogen. Jeg er også i gang med at sprede græsset herover. Hvis vi prøver at se. Jeg henter bare græs derovre, som I så før. Og så går jeg rundt. Og så oven på de her bakker her, der er det lidt svært at hælde vand på. Så der tager jeg dem bare individuelt en af gangen. Og I kan se, hvordan græsset her, jeg har fået den her bakketop, der er her. Den har ligesom fået dækket af græs. Sådan nogle store flade områder her, det er nemt nok at hælde vand på. Men sådan en masse bakker som det her. Det er noget værre bøvl at få det ind alle steder og sådan noget. Og så er det bedre. Og når jeg placerer græs, så kan marsilium det ikke sprede sig. Det er kun, hvis du placerer jord, at det kan sprede sig. Så det er sådan, hvad jeg render rundt og laver. Jeg tror lige, jeg vil fylde det her op med flere furnaces. Den skal nok pakkes ind i et eller andet, den her. Fordi køn, det er den godt nok ikke. Men vi skal jo starte et eller andet sted. Se. Ham der, han er i kærlighedsmode. Bliver totalt ignoreret af ham derovre, hvilket ikke er noget nyt. Fordi jeg har flyttet ham herop. Jeg har lavet hans lille hus igen. Hans lille landsby herop. Lad os lige tage det her ned igen. Sådan. De der minecart med furnace der, den er godt nok glad for, at jeg er begyndt at bruge igen. Fordi i stedet for, at man altid skal sætte redstone, de der powered rails op og sådan noget, så det der minecart med furnace, det fungerer rent faktisk. Det har jeg aldrig gjort før. Jeg ved ikke, om de har fikset det for nyligt. Den er stadigvæk ikke særlig pålidelig, men den er bedre end ingenting. Lad os prøve at se herovre. Der var 3 før, ikke? Nu er der 6. Okay. Nu hvor jeg har lavet den der igen, så vil jeg prøve at se, om de begynder at reproducere, og om den her, den bliver ved med at lave, hvad hedder de, om den bliver ved med at lave... Jeg har ikke nogen... Hvorfor har jeg ikke nogen endertest på mig? Om de bliver ved med at lave egen golems, det ved jeg ikke. Det kunne være, at de var for tæt på hinanden. Det ved jeg faktisk ikke. Der er lige noget, jeg skal teste. Lad os se, hvis vi tager sådan nogen her. Fordi jeg kommer i tanke om, at det ikke nødvendigvis er nødvendigt at bruge de der furnaces der. Fordi sticky pistols, de sidder heller ikke fast på blade. Så hvis vi nu bruger blade fra træerne her. Som vi har gjort før til... Jeg kan ikke huske. Nå, det var fordi, jeg skulle bruge dem til scaffolding, til stilas, når jeg lavede de der hældt vand ud over ting og sådan noget. Det er en blok, der er nem og hurtig at få, og så kan man, det sidder nemlig heller ikke fast på de her. Så kan man måske sætte dem her ind i hjørnerne. Fordi jeg er begyndt at lave den næste etage op her. Det kunne man være fedt at bruge dem her. Og så måske putte en glowstone ind her og der, så der rent faktisk er lys herinde. Jeg ved ikke, om der har brug for lys. Altså, de vokser jo også i naturen, uden der er lys. Så det ved jeg ikke. Men vi kan i hvert fald bruge de der leaves, fordi de der slime blocks, de sidder ikke fast på leaves. Lad os prøve at se, om vi kan teste det. Up. Se. Der er en slime block herinde bagved, og når den kommer ud, hvis den vil sidde fast, så vil den tage den der leaf block med sig, men det tror jeg ikke. Se. Det fungerer glimrende. Excellent. Hov, der mangler der en blok der. Hvorfor mangler der en blok der? Det er mystisk. Kan jeg ikke komme ud igen. Hjælp. Jeg er fanget herinde for altid. Nej, det kan vi ikke. Der skal være vand der her. Ups. Jeg ødelægger det hele. Jeg må finde noget måde at komme ud på. Se nu der. Så den virker stadigvæk. 6 jern og 1 poppy. Hvad giver du mig så? 10-11. Han havde 11. Fedt nok. Så selvom jeg har lavet landsbyen derovre, så har det ikke ødelagt den der igen. Det var rigtig godt, så jeg havde bare min lille landsby oppe i luften der. Den var simpelthen for tæt på. Det er jeg rigtig, rigtig glad for at finde ud af.
Lad os se, om der er kommet noget heroppe. Jeg tror nemlig, jeg vil til at stoppe nu. Videoen de bliver ikke så lange, men som jeg siger, plejer at sige, så tager de lang tid at lave alligevel. Nej, der er ikke spawnet noget her. Jeg ved ikke, om der overhovedet vil spawne noget her. Hvis ikke, nu lader vi den være et stykke tid. Hvis der ikke spawner noget som helst, så kan vi tage den ned igen. Og jeg ved godt, der er nogen, der siger, jamen det skal være over i spawn chunks, men jeg har flyttet spawn chunken til at være her. Det kan du gøre ved hjælp af en kommando, der hedder set world spawn. Men nu har jeg så ikke permission til at bruge den, men det gjorde jeg før. På et tidspunkt, jeg havde operator power. Men der kan du bruge den der set world spawn. Og så kan du ændre dit world spawn til der, hvor den nu engang er. Så jeg har sat mit world spawn til at være lige her foran min dør. Sådan så de her chunks her, det vil være dem, der vil være loaded. Så ja. Men jeg vil stoppe for i dag. Jeg håber, I nød afsnittet. Vi har fået lavet sådan lidt her og der og alle vegne. Og fået kigget på nogle af de her nye farme. Jeg er rigtig godt tilfreds med den der, den der gunpowder farm deroppe. Og når vi får lyst alle caves op, så kommer den til at være rigtig god, tror jeg. Så ja, tak fordi du så med. Pas godt på dig selv. Vi ses næste gang. Hej hej. No.